du startet? Nu er jeg startet. Ja. Hej, og velkommen til HGT, Hygsom Gaming TV. Så er vi Vi spiller begyndt. CSS, mand. Og CSS, det betyder Counter-Strike Source. Og Counter-Strike Source, det betyder Telegram Source. Kilde. Ja, og vi er lort. Eller det er i hvert fald lige nu. Ja, det er du altså. Ja, og så lægger søvn også pænt meget. Jeg står lige foran en og kan ikke skyde. Øj. Og det er faktisk sygt som plaksen, der lige dræbte mig der. No scope, det var en succes. Men når man lægger på søvn, så er det så alle, der lægger, så det er fint nok. Ja, det er det så ikke. Det er ikke sådan. Oh my god. Oh. Og jeg var mod 2, det pisser lart. Ja, du er bare lav. Lag. Jeg lager. Du krætter med så lav. Ej, det er ikke fandme løgn. Fanden gammel. Ja. Vi må holde sammen mod ham der. Hvorfor skifter du egentlig ikke hold? Fanden gammel, det kan jeg sgu ikke. Det kunne være så fedt. Jeg kan godt lige plikke hovedet af dig. Selvom jeg ikke rammer dig i hovedet. Ja. Og ja, undskyld hvis lydkvaliteten den er sådan virkelig lort. Fordi at det er den. Fra Hygsom Jules sted. Ja. Ja, det er forresten mig der opdager. Hvis ikke. Hvor de havde gættet. Ja, på. det tror jeg også, men og min mikrofon er lidt lort, så... Den er da rimelig. Se selv, du skal skifte hold. Jeg dør. Helt. Nå, nu fik jeg en. Okay, han vil have, at jeg skal skifte hold. Så Altså, nu ved du. vi ser, om han Oj, klart. det lagger. Men det skal så lige siges, det er ikke meget lækker, for jeg har en super computer. Sådan totalt super. Spiller du på din station, eller der bare? Jeg spiller på min station her. Okay. Hans station er, den er bare beast. Minus æd. Det var godt af mig, det der. Det var bare langt. Hold nu kæft, man, det var lort. Det var altså rimelig hæftigt. Det var rimelig hæftigt. Og så killstealer du. Det er fandme ikke et killstil. Jo, jeg skød efter ham. Ja, det er fint. Nå. Ja, så lægger man så lige pisse meget. Jeg bliver skudt meget en diggle. Nej. Nej. Det er sådan, det ser ud til hvilken server jeg spiller i. Øj, det var dårligt, hvis jeg ikke... vi er bare 5 mod 2. Ja. Du vil jo bare have, at det skal være unfair. Warning, connection problem. Auto disconnect in... Det kom lige ved mig, altså. Oh, da. Fuck den her weed server, den er lort. Jeg æder lige lidt vindueslasagne. Fuck, det kunne jeg fandme godt have lige nu.
er ret svært at få fat i. Ja, det er faktisk lidt svært at finde noget. Jeg har nogle pakker tilbage, men jeg har sådan noget i supermarkedet, og jeg kan ikke rigtig finde nogen. Jeg har spurgt nogen, hvor de sagde, at dem havde de ikke mere. Jeg laggede mig ikke meget der, så dræbte jeg lige efter laggede stop. Bedre. Men kan du ikke sende noget, Findus? Jeg kan tage noget med i skolen til dig. Men jeg har kun 3 pakker tilbage. Jamen, du tager det bare med så i skolen. Jeg kan bare få 1 pakke. Så må jeg prøve at skaffe noget selv også. Ja. Men man kan vel bare skrive ind til Findus. Lag. Sådan pisse meget lag. Jeg har intet lag. Ikke nu da. Okay, nu laver vi lige sådan en aktion, hvor jeg dræber alle. For der er kun 1 tilbage. Og så lægger jeg. Ej, og så var det bagpå mig. Ej, for helvede. Ja, som man kan se er som Blacksen sådan rimelig OP. Han giver dem bare smæk, han gør. Det er den her Findus, jeg sagde. Fuck, mand. Jeg savler helt lige nu, mand. Styrken. Det er fandme killstil, det her. Det var det så bare overhovedet ikke. Det var det så. Og jeg får det. Nej, det gør jeg så ikke. Nu får jeg det. Nej, det gør jeg så ikke. Nu får jeg det. Nej, og så lagger det kraft. Jeg skal altså halvdelen af hans liv. Men hallo, vi skal have en pause sådan på et tidspunkt. Jeg skal lige hente noget sviskejuice. Jeg har en hel termokande med det. Jeg laver lige en ordentlig omgang, altså. Så jeg skal bare få en computer med en termokande. Og en Findus til sådan. Og så kører det bare. Du er simpelthen så heldig. Prøv at se, hvor god jeg er nu. Ja, men jeg kigger. Altså, det er fandme ikke så godt. Altså, du dræber ham nok ikke, men altså, det krætter med lort. Det lægger jo helt vildt. Jeg er lige ved at blive kvalt i min lasagne. Mand. Så var en crash her nu. Jeg var simpelthen for god. Simpelthen. Ja. Jamen, det var vist en god slutning på videoen. Så ja. Vi stopper nu, og så kan jeg få mig noget sviskejuice. Vi ses til en anden gang. Husk at subscribe. Ja. Og have det hyggeligt. Så nu kan dig, der har kommenteret på vores tidligere video, ikke sige, at vi er noobs, fordi det her, den var sgu hyggelig, den her video. Ja. Det kan man ikke sige noget imod. Men det kan man i hvert fald ikke.
Så ja, farvel. Ja, farvel.